du hvad? Jeg har faktisk en opgave, der har betydning for den sag, jeg sidder med lige her. Ja, jeg har en inkassosag, hvor jeg skal ud med fogeden til udkørende fogedforretning. Og i den forbindelse, der har jeg virkelig brug for, at du sørger for at få skiftet min bildæk.